Der er også her, der er fiskemennesker. Ikke andet end jeg er en sild, og Martin er en torsk. Jeg synes, jeg hørte, du er ved træt. Ja, jeg også. Hold jeres kæft. For, hun er jo også. Får lige forklippet det en eller anden. Ja, velkommen til klunken. Hyggeligt at kigge forbi.